Ja, det er for galt. Som vi har hørt før, kunne desværre ikke komme i dag. De synes, de her små 12.000 km er så lige i overkanten for en weekend. Og derfor så sammen med sangen, så har de sendt et par ord, som jeg så har lovet at læse op. Kære far, nu jeg ikke kan være med til at fejre dig, så får Christian igen lov til at sige et ord på mine vegne. Denne gang bliver talen ikke så lang, bare roligt. Jeg synes bare, du skal vide, at jeg er inderligt glad for, at du ikke er helt normal. Det kan man jo ikke være, når man som 27-årig gider at flytte sammen med en dame på 32 med 3 børn på henholdsvis 7, 8 og 10 år. Ja. Den beslutning, som du tog dengang, ændrede mig for mig. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan det ville have været uden dig, for du fylder bare så meget i mit og i vores liv. Selvom vi bor langt væk, er du og også Ruth altid på, og hvad står der her? Altid på os på alle måder. Selv Annalise og Lukas, som jeg har set, ja, der er lidt AØO-ting her. Så står der selv Annalise og Lukas, som har set jer lidt, føler sig meget tæt på jer og elsker at være hos jer, da vi var hjemme i Danmark. De var bare hjemme. De holder også fast ved en del ting, som de lærte den sommer, blandt andet at snitte og lave picnic. Jeg vil også lige nævne vores særlige julekasse, som også har sat sine spor. Annalise og Lukas laver kasser til alle, de kan lide. Nej, hvor er de søde. Mor, skal vi ikke også lave en kasse til dem? Men sådan en sætning kan man nok forstå, at ud over kassens indhold, får I på en eller anden måde sendt jeres kærlige følelser og tanker ned til Brasilien over. Jeg vil også gerne lige fremhæve dit specielle fartalent. Du er den far, der ikke hører, hvad vi siger. Dit talent er at høre, hvad vi mener og tænker i stedet. Noget, der er meget svært for andre at leve op til, spørg bare mig selv. Når man ved sådan en lejlighed sidder og tænker på, hvad man skal sige til dig på din fødselsdag, kommer der jo tusinder af gode minder og tanker frem. Alle de gode ting. Jeg får ligefrem tårer i øjnene af at grine. Ulla og Christian kan I huske fru Jensen. Far, han legede fru Jensen om lørdagen, når han gjorde rent. Med lidt god fantasi kan man vel godt forestille sig det. Men der kunne jo også være nogle dårlige ting. Og så ved jeg én ting, som jeg ikke kunne snuppe. Jeg kunne ikke fordrage, når du vækkede mig om morgenen. Heldigvis kom Ruth jo hurtigt ind i billedet, og så kunne hun få lov at vække mig i stedet. Far, på en eller anden måde har du talent til at sætte dit mærke på alt, hvad du kommer i nærheden af, og der er mange mærker i løbet af dine 60 år, som du kan være meget stolt af. Det må være dejligt. Far, vi elsker dig og ønsker dig hjerteligt tillykke med de 60 år fra Annalise, Lukas, Marcelo og A2. Så er der skål på far. Så er der meget op.